Great Barrier Reef, verdens største koralrev, strækker sig over 2.000 km langs Australiens østkyst. Et sted, hvor de store kolonier af koraller skaber et hjem for utallige havdyr. Adskillige fiskearter lever beskyttet af korallerne, fyldt med små afkroge at gemme sig i. Der er få rovdyr på så lavt vand, og korallerne er også hjem for klovnfisken, som lever i søanemonerne som den eneste fiskeart i verden. Revet er også hjem for søstjerner. Deres underside er dækket af små sugekopper, dem bruger til at klæbe sig fast til korallerne og bevæge sig med. Disse muslinger er alle forskellige. Deres læbers farve er ligesom menneskers fingeraftryk helt unik. Muslingernes øjne er placeret på disse læber. Havskildpadder svømmer også i revet. Øerne, der ligger på korallerne, er æglægningssteder for skildpadderne. Havskildpadder er kendt for at kunne blive meget gamle. Mange arter kan blive lige så gamle som mennesker. Selv små arter kan blive op til 50 år. Havskildpadder kan findes i alle verdenshavene, undtagen det arktiske ocean. Korallerne er fyldt med alle mulige forskellige dyr, men de er ligesom korallerne selv i fare for at blive udryddet. Over de seneste år er korallerne blegnet. Forurening af havene og temperaturændringer truer nu korallernes eksistens, så hvis vi ønsker at korallerne skal være der til fremtidige generationer, er det nu der skal handles.